Der er flere forskellige måder, du kan modtage tv på. Og derfor er det vigtigt, at man kommer hjem med den fladskærm, som har de former for tuner, man skal bruge, for at man kan se tv. Der er DVB-T, som betyder digital tv, som man modtager fra en antenne. Der er DVB-S, som betyder digital tv fra en satellit, som man bruger til satellitmodtagelse af tv. Og så er der DVB-C, som vi hos Energi tilbyder vores kunder, og det betyder, at man kan modtage digital tv via kabel. Med DVB-C fra Energi har du mulighed for, at du direkte kan bruge og opkoble dit tv og bruge den tuner, der sidder inde i tv'et, så man faktisk kan køre digital tv uden hjælp af en boks. Hvis man ønsker det fulde udbytte af alle vores kanaler og alle vores funktioner, er det klart, at vi vil anbefale, at du bruger boksen, da vi der har flere muligheder og der er flere funktioner, du kan gøre brug af. Har man stadigvæk et godt gammelt analogt billedrøst tv derhjemme, kan vi i det selv samme kabel også sende et analogt spejl ud til vores kunder. Så er man ikke lige på jagt efter det nye Fladskærms TV endnu og tænker, at det gamle Billerøs TV skal, skal leve lidt længere, jamen så er der også mulighed for, at man kan koble det op med vores signal.